Er det video nu? Ja. Okay. Ja. Jeg tror, det er jo spørgsmål. Det er jo ikke. Er der adressen? Den du havde nedenunder der sammen. Den tror jeg, det er adressen. Der kan jeg regne. Den er i hvert fald minimum 2, og der er sikkert også et stykke, der kan også have noget. Ja, for det er sådan, så det. Ja, den derovre. Var det den? Kan man se indholdet? Det der.